Okay, lige en introduktion. Jeg sidder her med et gammelt hjem herovre med dobbelttangenter og alt muligt sjovt. Så det fik jeg foræret for 10 år siden, men jeg har ikke spillet så meget på det. Men lad os nu se, hvad der sker. Okay, hej. Okay, så var det, vi skulle gøre her. Det er kun spillet konsonanter. Okay. Det var så der.